Det bliver nærmest den sværest tænkelige opgave, at nyoprykkerne skal lægge ud mod de danske mestre. I'm sure that this is a kind of history for the club. It's the first time we are in the Liga, and we will try to keep that place. Det var en 3-0-sejr i Odense tilbage i april, der sikrede Ishøj en plads i Volleligaen for første gang i klubbens forholdsvis korte levetid. Vi er nye i selskabet, vi er en ret ny klub, vi er en ret ung klub, og på 4 år er vi rykket op fra Danmarksserien til Ligaen. Det er tydeligvis en klub og et hold, der ikke holder ambitionerne tilbage. I will not say that our goal is to stay in the Liga. I think we are able to reach the quarterfinals. Disse ambitioner bliver allerede fra første kamp sat på prøve, når Ishøj møder Boldklubben Marienlyst, som har været danske mestre i 8 ud af de seneste 10 år. Jeg tror, at vi er undertippet, men jeg tror også på, at uanset om hvad resultatet bliver, at der kan blive rigtig mange tætte opgør. Fordi man skal ikke tage fejl, vi er godt nok nyoprykket i den liga, men vores spillere er bestemt ikke nogen novicer. Det er meget rutinerede og dygtige spillere, vi har. Klubben har i opvarmningsperioden testet holdet af for at danne sig et overblik over en mulig placering. Så vi deltog jo i Middelfarts elite-opvarmningsstævn for 2 uger siden, hvor vi viste, at vi nok kan satse på en placering midt i rækken. Vi spillede rigtig, rigtig gode sæt, også mod udenlandske ligahold. Holdets træner, Marcin Jansak, har ud over forventningerne til denne sæson sit eget private mål. Next 3 years maximum, we would like to be a Danish champion. That's my private goal.